Få så Larsen ind. Jeg kan ikke klare se på Jon Dahl, et talentløse fjold. God aflevering her, godt løb. Hvad er det der? Godt løb af Dennis Oppedal. Og så speed kom. Rigtig løsning. Hurtig løberen Jon Dahl Sommersen. Ellers ikke. Jeg fik det første omgang, fordi det er godt løb og god aflevering. Det kan spænde mig. Var sådan noget Stines hjemmesyn. Ja. Og så på Birkersen. Jeg beder bare om 0-0. 0-0, det er fint. Det er alt, hvad jeg forventer. Man står lidt kort ud. Slå den nu ind over Ronkolen. Hvad er det der? Og 3 danske. Vent nu ud. Bentner. Kom så, gamle. Kom så, gamle. Jakob Poulsen. At sparke på mål. Og det gør han. Ja! Ja! Hvor er det vigtigt! Hvor er det vigtigt! Det er så pisse vigtigt! Det er så klasse! Fuck svensken! Fuck, hvor er det vigtigt! Hvor er det vigtigt! Hvor er det vigtigt!